Hej, det er Sanne Otilia Philipsen. Det her er april måneds intuitive videohoroskop. Og det er sent, men sådan er det. Hvis det er godt, er det også det værd at vente på, men jeg har haft lungebetændelse og ikke kommet mig helt endnu. Jeg vil lige starte med at slå en lille bøvs, for folk har altid en mening om, hvordan jeg sidder og laver de her videoer. En hun tror, at jeg sidder og kigger ud af vinduet, fordi jeg keder mig. Men nej. For det første er det meget nemmere at have en mening om dem, der tør gøre det, man ikke selv tør. Men når jeg kigger ud af vinduet, og når jeg kigger rundt i min bolig, så er det fordi, jeg er ude at hente viden. Jeg kan ikke både sidde her og tale med dig, og så gennemgå mine noter, som står inde i hovedet, og så også sidde og tale intuitivt. Så hvordan jeg laver mine videoer, det er på min måde. Det er ikke sådan, som du forventer, at jeg sidder og gør det. Jeg er ikke perfekt, og det går jeg langt fra, ud fra, at du også er. Vi er bare mennesker på godt og ondt. Har du lagt mærke til, at der er en ekstra øde sult inde i dit indre? Har du lagt mærke til, at du mangler noget? Det var der faktisk også allerede i marts måned. Har du også lagt mærke til, ligesom jeg, at du har skræntet lidt, og måske bliver du ved med at skrænte igen og igen og igen, og får ikke rigtig renset ordene ud i det? Har du også mærket, at det kribler op, både ude omkring os, men også inde i os, kribler noget fantastisk og dejligt stort frem? Men samtidig er der også noget utryghed, noget bangehed, noget bekymrethed. Kan du også mærke det? Og så er der en ting til. Hvad er det, jeg har tænkt på? Jo, det er sådan en, at vi kan mærke, at der skal ske noget, og det skal være nu. Har du mærket det? Det er nemlig rigtigt. Som aldrig nogensinde før, er verden klar til at forandre sig. Lige om lidt, jeg kan ikke sige hvornår, jeg kan ikke sige hvad det er, men snart sker der nogle kæmpemæssige store forandringer verden over. Og der er det altså vigtigt, at os, der har valgt at hoppe på det her selvudviklings, personlige udviklings- og spirituelle tog, at vi står snore lige i os selv. At vi har fået hanket op i os selv. At vi er trådt i karakter som de spirituelle ledere, vi er. Det betyder ikke, at du skal træde ud og fortælle hele verden, jeg er en spirituel leder, jeg er bedre end dig, jeg gør det bedre end dig. Fordi det er ikke det, det handler om. Det handler om, at du og jeg skal være den forskel, vi ønsker at se i verden. Verden har brug for, at du og alle de andre og jeg træder i karakter. Og er det gode eksempel, vi ønsker at se, at andre skal være. I mange år har mange af os set os selv bedre, end hvad vi er. Nogle har set sig selv dårligere, end de selv er. Det vi alle sammen skal holde op med, det er at grave kløfter imellem os og som dem, som ikke er spirituelle og ikke er hoppet på personlig udviklingsrejsetoget. Fordi jo mere du og jeg, vi snakker og røven den går der, hvor folk ikke er parat, desto større en kløft graver vi imellem hinanden. Jeg har fået noget i øjet. Og det vi også skal lære, det er, at vi skal holde vores bøtte, fordi at du og jeg har fundet noget, vi synes godt om, er ikke ens betydende med, at andre har lyst til eller er parat til at tage del i den viden. Så vi skal og tale, når vi bliver henvendt til. Så det er derfor, jeg er taknemmelig for at have haft den her kanal i en del år og kan dele ud af min viden til dig. Men den ekstra øde sult og behovet efter mere, det er altså dit indre og højere selv, der kræver dig. Dit indre og højere selv har brug for, at du stimulerer dig selv på det højere spirituelle plan, som også hænger sammen med hjertechakraet, hvor al den højere udvikling kommer indenfra. Vores mentale jeg har brug for også at komme på banen, og vores krop kræver mere af os. Og for at dit højere selv og dit største mentale potentiale kan vækste, så er du et nødt til at have styr på din krop, for i din krop bor dine følelser.
Og der er ikke nogen mennesker, der kan mestre deres krop, hvis ikke de heller ikke mestrer deres følelser. For hvis du mestrer din krop, bruger du mange ressourcer på at mestre den, hvis ikke du mestrer dine følelser. Så folk kan træne for at tabe sig, og de tager det hele på igen. Folk kan træne, og de bliver mere og mere udmattet, og mere og mere sårbare og skrøbelige, fordi de har glemt at få det følelsesmæssige jeg op. Fordi nu er tiden inde til, at alle vores jeg'er skal planere sig, så vores højeste potentiale deroppe og hjertechakraet, vores mentale jeg, vores ego og intellekt, vores krop og vores følelsesmæssige jeg nede i maven, de skal altså op og samarbejde og ikke stå og stride i hver deres retning. Det er helt forgæves, at vi arbejder med os selv mentalt, hvis ikke også vi arbejder med os selv på det krops træningsmæssige og det krops ernæringsmæssige plan. Fordi du kender jo godt til at have tabt dig og taget det på igen. Du kender jo godt til at have flyttet dig og være røget tilbage igen. Du kender jo godt til at have iværksat en masse gode ting og falde tilbage igen, fordi du glemmer at få krop og følelser med på rejsen. Det er kroppen, vi bor i. Det er kroppen, vi skal udvikle os. Det er kroppen, vi skal flytte os med. Det var der pokkers. Det er altså ikke fordi, jeg er skildret. Jeg har lige haft en striktrøje på, og den er der garanteret sat nogle hår. Jeg vil ønske, at jeg lige kunne kigge ind og rette det. April måned er en genopbygningens måned. Det er en starten forfra. Så vi står, ligesom vi gjorde i marts måned, med et ben i det gamle, et ben i det nye. Og nu er vi så småt kommet mere over i det nye. Vi er så småt begyndt at sejle ud af den her, det her færgeleje, som jeg har nævnt, både december, januar, februar og marts. Fordi alle mine videoer er altid en lang føljeton af hinanden. Og i marts måned, februar måned, byggede vi vores skib op. I marts måned sejlede vi rundt inde i havnen og øvede os i at kigge lidt ud over, og vi brugte vores nye GPS og forsøgte os lidt forsigtigt frem. Og nu her i april begynder vi så småt at sejle ud på nogle små ture i det store farvand, men ikke de kæmpemæssige verdens farvand med det danske små øhav. Vi lægger os ikke alt for langt væk fra kaj endnu, fordi vi er stadigvæk i gang med vores genopbyggelses, fornyelsesproces. Vi sejler ud og opdager, okay, der er noget, der skal rettes ind. Jeg sejler lige tilbage og får styr på de her ting, og så prøver vi en gang til, og så lægger vi en ny kurs. Det, der også er med april måned, det er, alt, hvad du har gjort indtil i dag, skal du få ændret på. Så hvis dit sædvanlige mønster er, at når du bliver bange, så kæmper du, eller så flygter du, lige nu skal du i gang med at gøre det stik modsatte. Hvis du er vant til at lade stå til, så er det nu, du skal i gang. Hvis du er vant til at spise på dine følelser, du bliver tvunget i knæ karmisk, hvis du gør, som du plejer. Så vi skal her i april måned tænke ud af boksen. Vi skal gøre noget nyt, og vi må ikke sætte os sådan her. Jeg har ingen penge. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Det der, det kan jeg ikke. Det der, det ved jeg ikke. Det der, det tror jeg ikke på. Vi bliver simpelthen losset om kul. Og skibet lægger, lakken flækker, sejlene brister, hvis vi bliver ved med at gentage, jeg kan ikke, jeg må ikke, jeg tror ikke, jeg bør ikke, det ved jeg ikke, det kan jeg ikke. Siger de karmisk til os, kan I så hanke op i jer selv? For det er hanke op i os selv, lige før vi kan hive babserne med. Kan du se, at jeg stadigvæk har trætte feberøjne? Og jeg er stadig nede i øjet. Det der også er nu, det er, altså hvis vi her i april måned, hvor vi er i genopbygningsfasen, vi er også starten i forfra, vi skal ændre vores måde at tænke på, så hvis du normalt flygter, når du bliver bange, så er det altså nu, du skal gøre det modsatte. Jeg siger ikke, du skal ud og kæmpe, men vi skal holde op med at gøre, som vi altid har gjort og har stået sådan her. Så ind og kig på alle mønstre af dit liv. Jeg har knoklet og knoklet og knoklet.
januar, især december, januar, februar. Og så har jeg også i februar og marts knoklet lidt mindre med henblik på at booste mig selv. Og jeg kom så meget ned i mig selv, at jeg fik sluppet en masse gammel lort, da jeg var i London og mødte Anthony Robbins på Unleash the Power Within. Det var så fantastisk, men jeg blev så syg på grund af kulde og træk og arbejde. Så hvor nogle mennesker på det her UPV-kursus arbejdede heroppe, så fløj jeg ned i underlivet og fjernede frygten for livet og alt muligt andet gammel møg fra barndommen. Og hvordan kan jeg det? Jamen, jeg har engang været verdensmester i selvsabotage. Jeg havde det af helvede til. Jeg orkede ikke at leve mere. Jeg synes ikke, livet var sjovt. Jeg havde lyst til at give op. Jeg havde mig selv. Jeg havde alle andre. Jeg havde mig selv for min egen sensitivitet og det at være så sårbar og feminin. Og jeg var 10 år i forsvaret, fordi jeg havde min sårbarhed og sensitivitet og det at være kvinde og vag. Så jeg udlevede alle mine dramaer fra min tidligere liv, og var vred på mænd og på mig selv, og jeg skal give dig. Jeg havde gigt, jeg havde spiseforstyrrelser, jeg var fyldt med traumer, frygten for livet, frygten for at være god nok, frygten for om jeg må være den jeg var, frygten for om jeg måtte være her, frygten for om jeg kunne det jeg var her for. Og da jeg ender i en kørestol sommeren 2005, efter at have været ved at dø 7 gange på forskellige vis hen over de tidligere par år, så forstod jeg, at jeg havde altså fået en anden chance. Og de her anden chancer har jeg fået rigtig mange af. Men jeg tror også på, at os, der får flere kampe end andre, får det, fordi vi skal dele den viden og erfaring, vi har samlet op heraf med andre. Så jeg græd for år tilbage. Jeg følte mig ensom. Jeg følte mig fortabt. Jeg forstod ikke, hvorfor det var så hårdt for at være mig. Alt det, jeg manglede. Jeg havde ingenting. Ingen penge, ingen familie, ingenting. Og pludselig så græd jeg, og jeg græd, og jeg græd, og jeg græd. Fordi jeg indså, at det havde været så hårdt, fordi der er andre mennesker, der har haft det lige så hårdt, og dem skulle jeg hjælpe. Så da jeg havde rejst mig selv op, indså jeg, Gud, alt det, jeg har givet til mig, det kan jeg nu give videre til dig, og til alle de andre dejligt, særligt sensitive brutter, som sidder derude. Brutter, englebasser, kært barn har mange navne, du er det kære barn med de mange navne. Der er faktisk noget, jeg aldrig har fortalt dig. Jeg har haft en rigtig, rigtig barsk barndom med vold og traumer og overgreb. Og det her, det er altså en barsk fortælling, så pas nu godt på dit hjerte. En uge før, og jeg fylder 9 år, som er det sidste år i talrækken, hvor man så begynder at træde over i teenageårene og finde sin egen selvstændige personlighed og finde ud af, hvem er man egentlig. En uge forinden min fødselsdag kommer jeg hjem, og jeg lægger godt mærke til, at min fars våben står ude i entréen, og han er jæger. Og normalt, når han har været på jagt, så er de sat væk, så vi andre ikke kan se dem. Jeg har også godt lagt mærke til de sidste par uger, at der har været noget uro med familien. Jeg træder ind i køkkenet til min far. Og der sidder han og drikker alkohol, og jeg bliver helt, far, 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 hvorfor drikker du alkohol? Det er onsdag. Det er onsdag den 2. oktober faktisk. Hvorfor gør du det, far? Det skal du ikke bekymre dig om. Far, du har også taget snapsen ud af køleskabet. Hvorfor, hvorfor, far? Hvorfor, hvorfor? Jeg var sådan en lille spørgjørn. Far, hvorfor står våbne ude i entréen? Skal du på jagt den onsdag, og nu sidder du og drikker? Og han bad mig om at tie stille. Og han bad mig om at tage imod de her 100 kroner, han havde til mig, og bad mig om at gå ned og købe en fødselsdagsgave. Fordi om en uge ville han ikke være der på min fødselsdag. Far, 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 siger jeg så. Hvorfor er du der ikke på min fødselsdag? Far, hvad er det, der sker? Tag de 100 kroner, siger han. Gå nu. Jeg ved jo, at den er helt, helt, helt gal. Men allerede på det tidspunkt har jeg en god intuition og en god kontakt til mine engle og guide omkring mig. Og de får ligesom guidet mig intuitivt ud af huset også. Og jeg tager mit tøj på, og jeg cykler ned af indkørslen for at gå ned og til byen og købe noget for de her 100 kroner. Og så hører jeg nogle skud, og jeg hører nogle skrig, fordi i mellemtiden var min mor og min søster kommet hjem. Jeg vender mig om og ved, at den er helt og absolut gal. Der er noget helt, helt, helt forfærdeligt i vejen. Og min intuition siger, kan du komme afsted, Svane? Og det skal være nu.
Der lyder flere skud og flere skrig, og jeg er hunderæd. Og jeg vender mig igen om, og jeg får en vide at vide intuitivt, kan du komme afsted, og det skal være nu. Det, der viser sig, det er, at min far har forsøgt at tage livet af min mor og min søster, og så dernæst også sig selv. Jeg har altid vidst, at min familie har hadet mig for at minde om min far, fordi han var også en hård og en barsk mand, og en meget en mand, som var god til at skære igennem og sige, så stopper vi. Men min far var også psykisk syg. Og jeg har altid vidst, at jeg var min fars yndling, og derfor så kunne de ikke lide mig, min familie. Men pludselig så indser jeg, da jeg er i London, Gud, jeg blev skånet. Jeg blev smidt ud af hjemmet, inden min far forsøger at tage min familie med i livet. Jeg indser flere ting. Jeg indser, at det had, den modstand og den jalousi, der har været fra min familie mod mig, det har været min drivkraft og fokus i hele 38 år, som er min nuværende alder. Når du sagde, nej, det kan du ikke, eller det er ikke muligt, eller det kan du ikke, Sanne, så fandt jeg en vej. Og det er derfor, jeg i dag ikke længere har gigt eller spiseforstyrrelser, eller har så mange fysiske men, som jeg burde have på kroppen, på grund af alle mine traumer og brud, jeg har været ude for. Så det var den ene ting, jeg så, at hele mit liv har mit indre været omprogrammeret til at være i kamp. Det skal være hårdt, eller så er det ikke det værd. Det skal være slidsomt, eller så kan det slet ikke betale sig. Og hvis ikke jeg fik andres modstand, så var det næsten som om, at det kunne da ikke være rigtigt. Fordi jeg ikke kender til andet end modstand og modvilje fra en familie, der ikke brød sig om mig. Det indså jeg. Så jeg så, at mit grundlæggende drive og motivation var forkert, fordi det var baseret på overlevelse. En anden ting, jeg så også så, da jeg var over i London og fik øje på og kom i tanke om det her billede, det var så at modstand har været mit drive. Forkert, fordi det er for hårdt og det er for tungt. Det svarer til hele tiden at gå op ad bakke. Det er der ikke nogen, der kan tåle. Det andet, det var også, at min frihed, som jeg ikke havde særlig meget af i barndommen, det har også været det aller vigtigste for mig op gennem livet. Så vigtigt, at jeg ingen familie har omkring mig den dag i dag. Så det har også været en forkert søgen af frihed. Min barndom var ikke fri. Den var hård, den var barsk, den var kontrolleret, den var traumatisk, det var med overgreb og vold. Det var sådan en barndom her. En rigtig, rigtig, rigtig utryg barndom. Så derfor har friheden betydet meget for mig. En frihed, undskyld, hvor jeg har skubbet alt og alle fra mig. Så jeg håber også, at du tør at kigge lidt på din egen motivation for, hvorfor du er, som du er. For folk har for eksempel gennem årene sagt til mig, Sanne, hvor har du dit mod fra? Det ved jeg ikke. Jeg kender ikke til andet. Men jeg er jo opdraget til at være modig. Jeg er opdraget til at svømme imod strømmen, stort set allerede, da jeg ligger inde i min mors mave, bliver min mor slået på. Så man kan sige, at allerede inde i min mors mave har jeg sat den her op. Og jeg er jo gammel bokser med landsholdet. Så den her indstilling har bare været i mig altid. Og hvis ikke jeg havde modstand og kamp, og hvis ikke det var hårdt, så gad jeg ikke, fordi jeg kendte ikke til andet. Men det vi også i den her tid i april måned skal kigge på, du og jeg, det er alt det gode i det dårlige, der også er sket. Inden jeg går videre med det, skal jeg lige fortælle dig noget. Jeg er ikke længere påvirket af min traumatiske barndom. Jeg har forbearbejdet sorgen og tristheden og skammen og skylden og så videre. Fordi jeg har udviklet min egen regressionsterapiteknik, som jeg blandt andet lærer dig på mit indre barnterapiforløb og på mit 12-dages intensive coachingforløb. Du kan spare 700 kroner frem til mandag den 11. april. Så jeg har både udviklet eget ny aura-koncept, hvor jeg giver dig en ny aura, der matcher de nye børn, der er kommet hertil siden år 2000. Og jeg har også udviklet egen regressionsterapiteknik, jeg har udviklet eget coaching-teknikker, jeg har udviklet egen healings-teknikker og mindfulness-teknikker. Og jeg er i dag ekspert i håndtering af det at være særligt sensitiv.
Jeg er ekspert i permanent fjernelse af selvsabotage, og har lavet det, jeg har lavet i snart 9 år. Jeg elsker det, jeg synes, det er fantastisk, men det har fandme også været hårdt at komme her til, hvor jeg er i dag. Og det var der, at lungebetændelsen den opstod. Det var, at jeg var nede og grave ud i noget gammelt lort. Jeg var nede og vende nogle plader om, så pladerne lå rigtigt, i stedet for at pladerne lå sådan her. Og skurede mod hinanden, hvis du forstår det billede. Så når du har det her syn på livet, så har du også nogle forkert vredne programmeringer inde i dit indre. Det er dem, vi skal kigge på i den her tid, så vi kan rette os op og komme til at stå snorlige os selv. Men det kræver altså, at vi tager alt op til overvejelse. Og nu skal jeg give dig nogle eksempler på, hvor du også skal kigge på her i april måned. Og nu tager jeg dem for mig selv. Den dag min far han dør, 2. oktober 1985. Jo, 85. Det er også den bedste dag i mit liv. For om aftenen, da jeg hører, at min far har skudt sig selv, og da vi står i det her køkken fyldt med blod, og der er gaspatroner, der er skudt ind gennem vinduerne, og man står der sådan en lille barn, så tænker jeg, far er død. Nu får vi alle sammen fred. Så min værste dag nogensinde, da jeg mistede min elskede far, som var den eneste, jeg havde og var knyttet til, det var i sig selv et traume og forfærdeligt, men til gengæld fik familien sin frihed. Vi skulle ikke længere frygte for vores eget liv. Den dag, jeg ender i kørestolen sommeren 2005 for en tid, der var det den værste dag med alle de smerter, der var i min krop de næste 10 år. Men det var også den bedste dag, fordi det var der, jeg gik i gang med at lære mig selv at kende som den, jeg er i mit hjerte, og ikke den, som jeg troede, jeg var. Det, at jeg i dag har en gæld, er noget af det bedste, der er sket for mig, fordi den har tvunget mig til at gå min egen vej. Hvis jeg havde haft penge, så havde jeg nok gået den samme vej som andre. Men jeg havde ingen penge. Ikke en krone og en kæmpe gæld. Så den tvang mig til at gå min egen vej og finde mit eget koncept og gå min egen vej. Udvikle mit eget, for jeg havde ikke andre muligheder. Hver gang en dør lukker sig, åbner der sig altid en ny. Så husk nu at have det her nye perspektiv med dig fremover, hvor du husker, okay, det her det var noget værre pis, men det var også godt. Altid. Det er aldrig kun skidt. Husk det nu. Det er det, vi skal kigge på i april måned. Samtidig er april måned en måned, hvor vi skal give slip. Vi skal både give slip på de begrænsende overbevisninger, men vi skal også kigge på alle vores overbevisninger. Jeg kan, jeg må, jeg bør, jeg tror, jeg ved, jeg kan, alt det, vi skal give slip på det. Vi skal holde op med at sidde i det her forkerte skruestik og kigge sådan her kramp. Agtigt eller klynge os til livet. Vi skal læne os tilbage. Vi skal nyde det liv, der er muligt som aldrig nogensinde før. Der finder ikke længere heksejagt sted. Der finder ikke længere jagt sted af de magiske mænd og de magiske kvinder. Vi kvinder kan gå i bukser, vi kan ryge pibe. Mænd kan blive sygeplejerske. Mænd kan få lov at være transvestitter. Jeg tror ikke, det er ikke pænt ord, men jeg kender ikke andet ord for det. Mænd kan få lov til at få kønsskifteoperationer. Jeg synes, det er fantastisk. Og hvis du har et problem med transseksuelle, med homoseksuelle, så er du ikke et spirituelt menneske. Undskyld, men det er du ikke. Fordi hvis man er spirituel, så har man en åbenhed inde i sig selv, så man kan rumme andre der, hvor de er. Og det er den, vi alle sammen skal skrue op for. Vi skal glæde os over, at mænd kan skifte køn, at kvinder kan få en pæneste kan de faktisk, som handler meget om, at de vil tage den muskel, der er herinde, og vender den, tager den ud, og vender den om inde og laver en vajayjay. Det kalder jeg det dernede. Jeg synes, det er fantastisk, som alt står muligt, som aldrig nogensinde før. Problemet er bare, at der er så mange mennesker, der mangler mundkurven. Fordi vi har jo mange af os haft mundkurv på i årtusinder. Problemet er bare, at nogen har taget den fuldstændig af og går over i den modsatte grøft og prædiker det spirituelle, så vi gengraver kløfter. Hvis du vil gøre en kæmpemæssig forskel for dem omkring dig, så tiger du stille og arbejder i dit stille sind med dig selv og er den forskel, du ønsker at se i dine omgivelser. Så det råd, jeg vil give dig, inden jeg lige om lidt stopper for i dag, det er, jeg vil dele det råd med dig, som jeg gav mig selv for mange år tilbage. Pas dig selv, Sanne. Det råd gav jeg mig selv.
Det har været pisse svært, især som særlig sensitiv. Men det var det bedste råd, jeg nogensinde gav mig selv. Så lige så snart jeg fik øje på et eller andet, så sagde jeg bare til mig selv, Sanne, pas dig selv. Det er svært for mange mennesker, når andre gør det, de ikke selv tør. Jeg håber, at jeg med videoen her i dag har inspireret dig til at gå ud og gøre det, der føles rigtigt for dig. Det kan godt være, at du og jeg er født ned i en eller anden bokse, vi har skulle passe ind i, men det er den, vi skal kravle ud af. Nu. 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 Ikke i morgen, ikke i overmorgen og ikke på fredag. Det er ikke på mandag, vi skal holde op med at ryge. Det er ikke på torsdag, vi skal være og leve på en bestemt måde. Det er ikke på næste fredag, vi skal begynde at arbejde med vores sind. Det er nu. Vi har mange af os udsat bestemte ting i årevis. Jeg har i årevis ikke anet, hvordan fanden jeg skulle gribe fat om min gæld og komme i gang med at betale den. Jeg har ikke vidst, hvordan, men nu er jeg klar. Og nu begynder lige så stille at komme nogle idéer, så jeg kan blive gældsfri. Fordi jeg har sagt, at jeg har tillid til, at der også skal komme nogle idéer, der hjælper mig. Omkring dig, og omkring mig, og omkring os alle sammen, er der et utal af engle omkring os. De har kun et ønske, og det er at få lov til at hjælpe dig. Hjælpe dig med at komme derhen, hvor du ønsker med dit liv. Du kan altså bare kalde på dem. Så kalder du sådan her. Kom til mig, kæreste slanke engle. Kom til mig, målsætningsengle. Du kan også spørge på en lidt pænere måde. Vil I komme til mig og hjælpe mig, slanke engle? Vil I komme til mig og hjælpe mig, familieengle? Vil I komme til mig og hjælpe mig, datingengle? Vil I komme til mig og hjælpe mig, overflods- og pengeengle? Bare kald på dem. De er næsten arbejdsløse, mange af de her engle. De har kun ét for øje, og det er for lov at hjælpe dig med at komme derhen, hvor du ønsker at være. To råd, før vi er færdige for i dag. Hav håb. I sidste måned stod vi med et ben i fortiden, et ben i fremtiden, og vi var så usikre og bange for det gab, der var her. Vi var bange for at falde tilbage. Vi skal nu sikre os, at vi hopper op i det nye og bliver der. Og det skal vi ved at se os selv i et bedre lys, end hvad vi har gjort indtil nu. Så have håb til dig selv. Hav håb for fremtiden. Ha' håb og tillid til, at du kan langt, langt, langt mere, end du tror. Ha' tillid og håb til fremtiden, så fremtiden kommer med håb og tillid til dig. For hvis ikke du har håb og tillid, så får du ikke håb og tillid, og du får tværtimod mere at være og nære mistillid og mishåb til, hvordan fanden man siger det. Så ha' nu håb og se langt, langt, langt mere positivt på dig selv, på dit liv, på din fortid, på din nutid og din fremtid. Hvis vi kigger tilbage på vores barndom og vores... Vil du se, hvordan der står her? Det er min hele mindfulness CD. Snart har jeg lavet den sådan, så når du køber den hos mig, så får du den tilsendt fra England eller USA. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Så du kan få den i fysisk version. Min hele mindfulness CD. Du kan se, den er skrevet lidt hernede. Den fjerner stress. Den frigør dig fra planetmæssige indflydelser. Den balancerer dine nervesystemer og dine hormonsystemer og gør dig sover bedre om natten. Den giver dig ro. Og lukker dig ned på den gode måde, så du er et samlet lukket energisystem. Men hvis du kigger på din fortid kun med dine negative briller, så får du ikke nogen god, positiv, håbefuld fremtid. Fortiden er afviklet. Den skal du få tilgivet, og det kan du få blandt andet ved at skrive dig op til mit nyhedsbrev, så får du en gratis tilgivelsesøvelse. Men jeg har også mine medlemsgrupper, blandt andet klub Slut med Selvsabotage. Det er mails alle hverdage for 100 kroner per måned. Du betaler for 30 dage gangen, og du betaler kun 100 kroner, og så hver morgen, alle hverdage kl. 6, kommer der en mail, der healer dig og løfter dig. Fordi vi har brug for ekstra. Vi kan ikke længere gå og være alene med vores tanker, og ingen kan ændre sig, hvis ikke de har en motivation for at ændre sig. Så hvad skal være motivationen for, at du får sluttet fred med din fortid? Måske det skal være, at du vil have en bedre fremtid. Måske vil du have sluttet fred med din fortid, så du kan få sluppet de kilo, som binder sig til din krop, fordi du ikke har fået tilgivet dig selv, at det skete. Alt sådan noget kan du høre meget mere om.
via mit nyhedsbrev, hvor jeg sender en masse viden ud om det. Du kan lære mere om alt det her i min medlemsgruppe. Du kan også høre videoerne helt tilbage fra efteråret 2013. Det er en lang gratis føljeton af udvikling. Det sidste råd for i dag, som jeg allerede har sagt, det er, se mere nuanceret på ting. Det kan godt være, at Peter kalder dig noget grimt. Men hvorfor gør Peter det? Er det, fordi han er presset? Er det, fordi han er bange? Eller er det, fordi han har vækket noget inde i dig? Eller omvendt? Intet er længere, som det indtil nu har set ud som. Jeg gentager. Intet er længere, som det hidtil har set ud som om. Så når jeg har gået og troet, jeg er følt modig, nej, jeg har haft en helvedes barndom, som har programmeret mig til at være falsk modig. Giver det mening? Og det er den, jeg så skal løsne op. Og det er derfor, jeg har været rigtig, rigtig syg, og jeg er ikke engang helt rask endnu her halvanden uge. Og det er mere end 10 dage siden nu. Pyt med det, det gør ingenting. Jeg er i gang med at give slip på alle de begrænsende overbevisninger. Så husk nu at se lidt mere nuanceret på dig selv, på andre, på din fortid, på din fremtid, på det, der sker omkring dig. Se mere håbefuldt og med positive øjne på din fortid, på dig selv, på din fremtid og på det, der sker omkring dig samt dine omgivelser. Af hjertet tak, fordi du lyttede med i dag. Du får masser af gratis øvelser tilsendt til din indbakke, så snart du har skrevet dig op til mit nyhedsbrev. Jeg vil være så glad, hvis du deler min video med andre, så de kan få et healingsløft, og også de kan træde i karakter som den spirituelle leder, de er, og som verden har brug for. Verden har brug for, at du træder i karakter som det spirituelle væsen, du er, og er den forskel, du ønsker at se i verden. Tak for nu. Nyd din april måned, og på genhør til den 1. maj. Namaste.